Det er en aften med os. Vi skal ud og handle nu, og hvad skal vi have? Kartoffelporsuppe. Ja, vi skal ud og have kartoffelporsuppe. Vi skal ud og handle ind til kartoffelporsuppe. Ja, vi skal ud og handle ind til kartoffelporsuppe. Og når vi så har gjort det, så vender vi tilbage. Okay. Nu har vi været ude at handle, og vi har fundet alle tingene frem, som vi skal bruge. Jeg blev faktisk gjort opmærksom på noget tidligere, inden vi tog afsted, Kasper. Det var, at han har aldrig nogensinde prøvet Froyo før. Så det er faktisk noget, vi skal for første gang i aften, eller han skal prøve. Så det er virkelig spændende. Vi har ellers 2 mikrofoner, men den ene den mangler strøm, så den er lige til opladning. Så lige nu er det kun mig, som I kan høre snakke sådan ordentligt. Og det resten er nok lidt i baggrunden. Men ja, vi har gjort bacon klar. Det som der skal toppes ovenpå. Og nu er Kasper lidt i gang med at finde, hvad hedder de, dem man river med? En kartoffelskræller. Præcis. Så vi har købt 3 store bagekartofler, nogle porrer, det er så lidt det, og så noget fløde. Og så laver vi ellers nogle hjemmelavede croutons, fordi vi har ret meget rugbrød. Det har vi, fordi at vi i weekenden holdt tour de chambre for Kaspers familie. Og så havde vi købt en masse, og det hele blev ikke spist. Så inden det hele bliver dårligt, så bruger vi det til at lave croutons med. Han siger, at hans yndlingsting, det er at hakke. Så det skal han bare have lov til, når han hakker alle sine grøntsager. Ja. Kasper skal i gang med porrerne nu, og det skal gøres på de skal renses lidt bestemt, og det ved han rigtig godt om, så det er ham, der står for det. Igen, så er det jo ham, der står for madlavningen herhjemme. Er du så fin nok med det? Ja. Jeg har stået for at skære brød ud til hjemmelavede croutons. Altså, og det her det er en hel pakke, vi havde fra i søndags af. Altså, vi havde rigtig, rigtig meget grøntsag til overs. Nej, rugbrød. Rugbrød til overs. Mit job, mens Kasper står for porrerne, jeg skal stege dem her. Er det bare fuld varme på? Ja, det skal blive på en 8. Ja. 8. Skal vi nok også sige, at det der. Vi har sådan en rigtig dårlig en. Der er nærmest ingen udsugning på. Og lidt lys, så man sådan ordentligt kan se det. Så det skal bare i gang her. Nu er de bare i gang. Ellers så de bliver lækre, så det er, at rugbrødet og det resterende andet brød også kan være der. Så håber vi bare, at det bliver meget lækkert. Vi steger jo baconet for at få bacon spillet ud af, så der vi kan stege brødet til det, så det bliver endnu mere lækkert. For smag på baconet. Ja. Kasper bare være ret god til det. De sidste par gange, han har lavet croutons, er de i hvert fald blevet fucking lækre. Så man ikke de også bliver det den her gang. Nu steger det bare rigtig godt.
Og nu kommer Kasper koden på. Fordi at nu grøntsagerne lige blevet op nede i gryden. Er det ikke sådan, de skal det? Jo, i hvert fald formen. Så de bliver helt bløde. I hvert fald sådan, det giver noget mere smag. Ja. Men jeg kan godt høre, at han har styr på det. Ja, igen, det er jo Kasper, der laver maden. Så der er ofte, hvor jeg bare sidder sådan lidt ved siden af og bare kigger. Fordi at han kan så godt lide det. Så det er ikke altid, han har lige behov for, at jeg sidder og kigger over en skulder og spørger, om jeg skal hjælpe. Men jeg kan så imens lave på min eksamen. Nu skal det hele bare stå og simre lidt, og det skal bare vente på at blive klar. Sidst vi lavede den her suppe, der fik jeg lov til at stavblende det. Jeg synes, det blev lidt kedeligt til sidst. Så Kasper han fik bare lov til at gøre det. I mellemtiden, der skal jeg lave videre på eksamen. Så vi ses, når vi når til, at vi skal blende maden. Så kartoflerne ved at være færdige, håber vi. Drop test. Ja, de er færdige. Ja. Så nu skal de bare blende. Men ja, i aften, når det er, vi har spist og sådan, så skal vi ned til Yogo. Jeg har faktisk en veninde, der arbejder dernede, så jeg håber lidt, hun er på arbejde i dag. Fordi det kunne være hyggeligt nok, hvis det var. Hun bare så kunne måske lige komme med nogle anbefalinger af, hvad man kan kombinere. Det er så faktisk så lang tid siden, jeg kan ikke rigtig huske, hvilke smage der sådan findes, og hvad man ligesom kan putte på. Så det håber jeg lidt, hun kan hjælpe med. Det er lige gået op for os, eller gået op for mig, hvor meget det har betydning, det her med, at vi begge to har mikrofon på. Så jeg beklager lyden det første stykke af videoen. Nu har Kasper også fået mic på. Så nu har han også fået lov til at gå rundt med sådan en lille en. Men vi har egentlig spist færdigt, og så skal vi ned til Yogo, inden at det lukker, så det er, at Kasper endelig kan få lov til at prøve at smage det famøse frozen yoghurt. Det bliver spændende. Vi tænker bare, at vi vil tage at komme afsted, og så tænker jeg, at I kan få lov til at se, når det er, at vi ligesom vælger, hvad for nogen vi gerne vil have.